nu ved I også det. Jeg kan ikke lide ledelsen på Hulegården. Jeg er rigtig træt af Hulegården, og det er bare så, I ved det. Så jeg håber faktisk, at det er den lejlighed, jeg får. Den er ved at blive gjort i stand. Og jeg siger ja til den. Lige med det samme. Fordi nu vil jeg bare væk på Hulegården. Jeg gider ikke mere at bo på Hulegården. På grund af ledelsen og på grund af pædagogerne på Hulegården. Altså nogen pædagoger ude på Hulegården. Jeg kan godt nævne navne. Kenny og... jeg nævner også navn på ledelsen. Lars Nielsen. Og Esther. Og René og Bjarne. Og Lis. Det er dem, jeg er træt af. Af ledelsen. Alle dem fra ledelsen er jeg træt af. Det er bare så, jeg ved det. Ud på Hulegården. Så nu har I faktisk fået det her video, så I ved det. At jeg er rigtig godt træt af dem. Og de skal bare holde deres kæft nede sådan ud på Hulegården. De skal ikke have et ord at få sagt. Det skal de nemlig ikke. Nu fik jeg svar. Og I så kunne